Min veninde på 23 havde sex med vores fælles ven på 21, mens han var fuld, og optog det. Hvordan kan jeg pige på 22 hjælpe ham med hans kæreste? Jeg ved ikke, hvad hun gav ham, eller hvad der virkelig skete, men jeg kom for at lede efter ham, da hun og han forsvandt, og jeg fandt hende oven på ham, mens hun filmede det. Jeg prøvede at få hende til at stoppe, men hun smed mig ud og sagde, at jeg skulle lade dem være i fred. Jeg kunne se, at noget var galt, fordi han ikke engang reagerede, eller syntes at lægge mærke til, at jeg kom ind. Næste morgen var han så panisk og ringede til os alle og sendte beskeder til alle for at spørge, hvad der var sket, og at han ikke kunne huske en eneste ting. Jeg konfronterede hende, og hun sagde, at han var med i det, men ærligt talt tror jeg ikke på hende. Og hun sagde, han ser alligevel ikke lykkelig ud med hende, så hun kan lige så godt se, hvordan vi bollede. Hvordan kan jeg hjælpe ham med at forklare sin kæreste, hvad der virkelig skete? Jeg har det forfærdeligt med det, der skete, men jeg vil også gerne hjælpe ham, fordi det var helt ude af proportioner.